Pirater, soldater og andet skidt folk. For det første, der er én og kun én mand, der laver regler her. Det er mig. Der omkring. Klar, kom. Det er kanon med den her. Elendige svumpokler! Landkrabber, bring mig en flåde! Nej, kaptajn Hånd står her hele dagen! Tak for det. Opretter I en handelsstation uden min tilladelse? Hvis der skal oprettes handelsstationer her, så koster det guld. Aflever et stykke guld per mand, eller I bliver et hovedkort af hele banden. Og husk, 10% af alt, hvad I tjener her på handelsstationen, det tilfalder kaptajn Hånd. Hvad synes I, vi skal gøre ved ham? Giv ham pest. Blødgøre ham lidt. Skal vi blødgøre ham lidt? Eller lad ham gå planken ud. Eller giv ham pest. Ja, men han har jo kortstumpen. Sammenlignet mænd. Er det alle 5 stumper, I har der? Ja. Alle 5. Englænderne har jo nogle af de bedste kortmager og kortlæsere i hele verden. Hvem vil jeg bare gætter på? Det der, Okay. Hvem melder sig frivilligt til at sejle over til englænderne og rekvirere hjælp? Jeg har flåder nok. Hvor mange mænd er vi? Vi skal på flåder. Der er ikke snart land i sigt. Alle kræfter i mænd. Så må vi jo aldrig frem. Hvad foregår der? Du skal ligesom læse vores kort. Kortet fortalte mig, at vi skal videre forbi dødsriget. Alle deres våben! For ikke nok skal vi forbi dødsriget. Vi skal helt ud i det mørke intethed for at finde den fordømte skat. Er I rede til at drage med mig? Ja! Følg mig! Jeg har læst kortet, og jeg kender vejen. Nogle af jer vender måske ikke hjem. Nogle af jer slipper ikke levende igennem denne færd. Jeg ser, vi alle er her. Vi er her så rigeligt. Gentag for mig, Lexi, I har sluppet alt ondskab frem i hele verden. Er I klar over, at jeres sidste time er meget nær? Jeg tror, vi skal flygte. Jeg kan høre.
for farfuld færd, vi har været ude på. Alle har I gjort jer fortjent til at få andel i guldskat, og alle har I gjort jer fortjent til at få et kaperbrev. Så fra nu af, så har I min og kongen af Englands tilladelse til at kapre, plyndre og have et hvert fartøj, om det så er en kano, I møder på jeres vej. Kom og få jeres kaperbrev og jeres gulddukater her hos mig. En dukat til hver og kaperbrev til alle. Kaperbrev til alle. En dukat og et kaperbrev. Hey, kom on! Kan vi ikke proppe hen i gabestokken med det samme tid, hvor vi har hende?